David Boysen, tillykke med din debut for Brøndby. Hvordan var det at komme ind på banen mod nogle store, stærke russere? Ja, men først og fremmest var det selvfølgelig dejligt at få trøjen over hovedet og få spillet min første kamp. Og det var, jamen, jeg synes faktisk, at det jeg så udefra, det så utroligt svært ud. De var rigtig, rigtig gode, synes jeg. Men jeg, da jeg kom ind, synes jeg faktisk, det gik udmærket. Jeg synes ikke rigtig, at jeg lavede nogle fejl og var med i nogle, noget, der var optræk til nogle farlige angreb og sådan nogle ting. Og sådan noget, så jeg synes faktisk, det gik godt. Hvad kan du tage med dig fra, du fik en lille 20 minutter i kampen her, hvad kan du tage med dig? Oh, men selvfølgelig, jeg kan tage hver dag med mig lige nu. Lige nu lærer jeg hele tiden noget på det her hold, kan man sige. Spillerne lærer mig at kende, og du ved at spille mig på den rigtige måde. Og måske lærer de mig endnu bedre at kende i kamp, hvor de kan se, hvad jeg egentlig gør. Og jeg kunne se, det var folk lige pludselig så spillede de mig rigtigt allerede efter en lille uge og sådan nogle ting. Og sådan noget. Så det går lynhurtigt, men selvfølgelig, jeg kan lære noget hver dag her. Nu er der 3 dage til næste kamp. Hvad skal du bruge de næste par dage på? Jeg skal bruge næste par dage på at træne, som resten af det. Selvfølgelig også, der ikke har spillet helt lige så meget, som de andre skal træne lidt sikkert hårdere, men jeg tror så, at jeg selvfølgelig kommer til at spille lidt mere i den næste kamp. Selvfølgelig skal jeg også forberede mig på den.